Kære demokratiske moddemonstranter, tak for invitationen til at deltage i denne demonstration. Jeg føler, at det er min pligt at stille op til en demonstration i netop Sverige for at vise min støtte til de få modige mænd og kvinder, som tager tale mod den politiske korrekthed. Det kræver mod at gøre det i Sverige. Bare se jer omkring. Tusindvis af rabiate røde fascister, som vil forhindre os i at sige vores mening. Som prøver at skræmme folk for at udtrykke deres legitime holdninger. Hvorfor er der så meget politi her i dag? Er det fordi vi er voldelige? Nej. Vi vil aldrig krumme et hår på hovedet af vores politiske modstandere. Det er de udemokratiske moddemonstranter, der er skyldige, at politiet er her. Det er den moderne fascisme i Europa. Vi ser den også i Danmark. Jeg vil benytte lejligheden til at tale om, hvordan jeg og mange andre i Danmark ser med chok og bestyrtelse på, hvad der sker i Sverige i disse år. Hvordan uansvarlige politikere i samarbejde med uansvarlige medier undergraver landets fremtid. I er jeres gode ret til at undergrave og ændre det trygge Sverige, vi har kendt. Det var trods alt kun 87% af befolkningen, der ikke stemte på Sveriges Demokraterne ved sidste valg. I er derimod ikke i jeres gode ret til at afskaffe demokratiet. Den skandaløse decemberaftale, som afskaffede den positive parlamentarisme med det formål at udelukke en stor del af den svenske befolkning fra demokratisk indflydelse, er en skamplet på Sverige. Det er det første skridt væk fra demokratiet. Hvad bliver det næste? Med denne aftale har I taget et skridt, som er helt uhørt i et moderne demokrati. I en meningsmåling for nylig stod Sveriges Demokraterne til 22% af stemmerne. Det er 22% af befolkningen, vi udelukker fra indflydelse. De 22% af svenskerne kan godt stå udenfor og se på, hvordan de politikere, der har taget magten, er ved at ændre det Sverige, vi kender. Med lynets hast og uden at tænke på konsekvenserne for landets borgere. Og fra Danmark ser vi med undren og frygt, hvordan Sverige på meget få år har forandret sig til en lovløs stat i Norden. Et skræmmebillede på, hvordan det kan gå, hvis vi lader stå til. Alene i den sidste uge har jeg læst om skyderier, bombesprængninger, bilbomber og kastede håndgranater i Sverige. Sverige har den næsthøjeste voldtægtshyppighed i verden, kun overgået af Lesotho i Sydafrika. Voldtægtshyppigheden er 10 gange højere i Sverige, end den er i Danmark. 10 gange! Malmøs retsbygning blev udsat for bombeangreb 2 gange sidste år. For nylig fortalte svensk politi, at der nu er 55 områder i Sverige, som vi ikke længere har kontrol over. Det er 300.000 mennesker, der bor i Sverige, men ikke er underlagt svensk lovgivning og ikke modtager statens beskyttelse. De bor i lovløse områder. Formanden for ambulanceførerne i Sverige har krævet militærudrustning for at køre ind i de sensitive områder. De har oplevet at blive skudt efter, at blive stukket med kniv. Er det virkelig det Sverige, I vil give videre til jeres børn? I Sverige fængsler man kunstnere. Dan Park sad 5 måneder i fængsel. Hans gallerist fik 2 års betinget fængsel for at udstille Dan Parks billeder. En ældre kvinde fortalte mig, at Mamadou Jallow har kaldt hende nazist, fordi hun kom til galleriet for at se billederne. Den ældre kvinde har oplevet nazismen som barn. Hun var så vred. Er det sådan, I ønsker at bekæmpe ytringsfriheden for jeres borgere? Ved at skræmme dem til at tie stille? Og er Sverige et land, vi andre nordiske lande ønsker at have som naboer? Tør vi det? Vi har en pasunion i Norden. Borgerne kan flytte frit mellem landene. Sverige opfører sig for uansvarligt til, at vi på længere sigt kan opretholde den aftale. På et tidspunkt bliver vi nødt til at lukke grænsen til Sverige. Tro mig, det kommer til at ske. Vi er allerede begyndt at mærke problemerne i Danmark. Antallet af sigtelser mod svenskere, der laver kriminalitet i Danmark,
og som ikke er bosiddende i Danmark, er steget med 80% siden 2010. 80%. Svenskerne er den fjerde mest sigtede nationalitet i Danmark. Vi har nu et specifikt problem med svenskerkriminalitet i Danmark. Politiet og politikerne er overraskede. Jeg er egentlig ikke, for jeres politikere har ikke taget ansvar. Frederik Reinfeldt mener, at Sverige skal tage endnu flere asylansøgere. Han har udtalt: hvad betyder ordet nok? Er Sverige fyldt op? Er Norden fyldt op? Jeg flyver ofte rundt over det svenske landskab. Det vil jeg anbefale andre at gøre. Der er uendelige marker og skove. Der er så meget plads, man kan tænke sig. De, der hævder, at landet er fyldt op, må jo vise, hvor det er fyldt op. Hvad forestiller han sig? Skal asylansøgerne placeres i skovene? Skal de ikke have bolig, mad og integreres? Er han ikke klar over, at det koster penge? Hvor skal pengene komme fra? Migrationsverket regner i forvejen med at forbruge 157 milliarder svenske kroner i løbet af de næste 5 år, alene i forbindelse med nytilkommende flygtninge til Sverige. Reinfeldt har også udtalt, at Sverige ejes ikke af svenskerne. Hvem ejes det så af? Hele verden? Det må være første gang i verdenshistorien, at en leder udtaler, at landets borgere ikke har retten til deres eget land. Det er rystende at se en statsleder være så uansvarlig. Sverige modtog 81.000 asylansøgere i 2014. Det er over 3 gange så mange som i Danmark i forhold til befolkningstallet. Jeg er selv aktiv i kommunalpolitik, så jeg kan se, hvordan vi er ved at segne under byrden i Danmark. Kommunerne er desperate. Vi har ikke boliger til asylansøgerne og må gribe til absurde løsninger. Jeg tør ikke tænke på, hvordan det må være at arbejde som kommunalpolitiker i Sverige. Nu står jeg her på vegne af Pegida. Jeg er ikke fuldt ud enig med Pegida. Deres politiske ønsker er ikke vidtgående nok, efter min mening. Men lad mig slutte med at nævne et par punkterne i deres positionspapir. Pegida er for optagelse af krigsflygtninge, mennesker, der er sårbare over for politisk eller religiøs forfølgelse. Pegida er imod kvindefjendske og voldelige politiske ideologier. Pegida er imod radikalisme, religiøs og politisk. Nogle af de politiske radikale står jo derude. Pegida er imod hate speech, religiøs såvel som politisk. Lyder det som racisme? Lyder det som fascisme? Det er det ikke. Det er realisme. Fordi vi ønsker at leve i et trygt samfund, et trygt Sverige og et trygt Danmark, hvor alle kan gå i fred og nyde deres lovsikrede rettigheder og ytre sig. Sådan som jeg ytrer mig her i dag, fordi det er min ret. Tak for ordet.